Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi smage Mr. Beast chokoladebar. Jeg fik nemlig muligheden for at prøve Mr. Beast helt nye chokoladebar. Så jeg tænker, vi starter med den originale her, som I kan se. Okay, det mener du fint. Den smager meget godt, men ja, den smager som, jeg vil sige, bare normal chokoladebar. Den er god en. 1-10. Den originale vil jeg nok give den 6-7'er. Derved. Så det næste, okay, vi tager These Nuts. Jeg kan aldrig åbne sådan noget her. Prøver vi den nu. Det er godt. Det er meget godt. Jeg vil give den en 2'er er perfekt. Det smager i hvert fald af These Nuts. Den smager meget kaffe og sådan. Så These Nuts kan vi selvfølgelig ikke lide. Crunchbar. Ikke den her. Crunchy. Jeg tror, den her kommer til at være god. Det er der, det ligner sådan crunchy nu. Den her, hvis jeg skulle rate den, vil jeg måske give den en 8. Og det er så også god. Den er lidt ligesom den originale, den smager bare lige lidt anderledes og sådan noget. Yes sir, milk chocolate. Let's fucking go. Jeg tror faktisk, den her kommer til at være god. Hvor lang tid er jeg om at åbne en chokoladebar? Sådan. Ja, ikke. Okay, prøv. Nej. Okay. Sådan der. Hvad jeg vil rate den her, vil jeg faktisk give den en 9'er. Gæt kort, sidder du og æder? Ja. Okay, går du efter at blive julemand? Ja, det var det. Jeg vil selvfølgelig til at lave flere videoer, og kommer nogen ud næste uge eller sådan noget. Håber vi ses i næste video.